Goddag, mit navn er Sulfus. Jeg vil gerne fortælle dig, hvorfor du skal vælge mig til dit næste projekt som min kollega i din virksomhed. Du skal vælge mig, fordi jeg brænder for at markedsføre og sælge produkter og serviceydelser, der tager sit afsæt i kundernes behov og ønsker. Jeg mestrer både at tænke strategi og taktik, men vil også gerne være med på holdet, som fører planerne ud i livet. Jeg søger kontakt til en spændende virksomhed, som matcher mine faglige og personlige kompetencer. Hvis du ejer en mindre virksomhed og gerne vil have lidt hjælp til din markedsføring, men ikke har pengene til at ansætte mig fuldtid, så kan vi også finde en løsning med f.eks. 1 til 2 dage om ugen. Lige pt. Er jeg ansat på deltid i en mindre kursus- og rådgivningsvirksomhed, hvor jeg hjælper virksomheden med opgaver inden for analyse, kommunikation, udvikling, PR-arbejde og meget mere. Jeg er også aktiv medlem af det jobsøgende netværk Get Ahead, som kontakter virksomheder for at komme i dialog om fremtidige jobs. Her har jeg været med til at få rekrutteret flere af medlemmerne videre til en fast stilling. I 10 år har jeg også arbejdet som produktchef i DSB S-tog med ansvar for markedsføring, pendlerkontakt og salgssupport. Jeg har en bred erfaring inden for marketing, kommunikation, PR, projektledelse og salgssupport med fokus på at forstå og kende markedet så godt, at det kan omsættes til konkrete aktivitetsplaner. På min hjemmeside under kommercielle resultater kan du læse mere om, hvilke resultater jeg har opnået i min karriere. Jeg søger nye udfordringer inden for følgende områder: markeds- og konkurrentanalyse, kundedatabaser, projektledelse, koordinering mellem salg og markedsføring, kampagner, integreret kommunikation, informationsformidling både online og offline, kundeservice, innovation og undervisning. Jeg kan bidrage til virksomhedens vækst og indtjening, fordi jeg er en professionel projektleder, der kan udvikle og eksekvere hurtigt. Jeg er god til at planlægge og budgettere. Jeg inddrager IT-systemer i salget, blandt andet ved at bruge forskellige former for kunderelationssystemer. Jeg har lang erfaring fra flere virksomheder som rådgiver og sparringspartner. Jeg samarbejder tæt med kolleger i produktudvikling og salg i forhold til at udvikle nye tilbud. Og endelig har jeg et stort kendskab til de digitale muligheder og brugen af ny teknologi i markedsføring. Ved at vælge mig får du en erfaren og moden sparringspartner med overblik og god rutine i at organisere og uddelegere. Hold dig derfor ikke tilbage med at kontakte mig, enten ved at ringe på 61 40 39 50 eller send mig en sms. Du kan også gå ind under kontakt mig her på siden og udfylde dine kontaktoplysninger. På gensyn med ønsket om en rigtig god arbejdsdag.